Det er vel i 59, at Krag tager på udflugt til Nis med hele. Da det kommer frem, så er H.C., som var så lidt småborgerlig, han giver sig besked på, at det vil han ikke have. En minister tog på udflugt, det skulle have formål, så må de gifte sig. Sommeren 57 flytter jeg til Wien. Jeg har jo Krag på besøg. Han bor hos os en uges tid i Wien. Så altså mit bekendtskab eller venskab med ham befæstes af, at han var dernede. Og det var så vellykket, så han ringer efter. Så vidt jeg husker, var det Ulrik Neumanns kone, han ringer efter, der var svensker. Krag kendte mange damer, og derunder altså, og så hende. Så han ringer efter hende, så hun kommer ned der til Wien, og så tager de på en udflugt ned i bjergene der. Men inden da, og i og sig også et par dage med hende, var vi rundt på mange steder på natklubber i Wien. Krag og Helle var kampmænd. Hvem er det, der sidder ude til venstre der? Kan du kende hende? Det er kampmandskonen. Og det er kampmandskonen. De sidder på valgland og følger det på tv. Altså, Socialdemokraterne har vel den største tilslutning der siden krigen i 60. Det er vel i 59, at Krag tager på udflugt der en sommer til Nis med hele. Og det opdager Ekstrabladet. Da det kommer frem, så er H.C., som var så lidt småborgerlig, han giver sig besked på, at det vil han ikke have. Altså, en minister tog på udflugt, det skulle have formål, så må de gifte sig. Ja. Og så bliver der ordnet papirer til dem, alt det der, og en uge efter, så er de gift. Jeg kan huske en gang, da der havde været sådan en diskussion om Kraus, om han kendte mange damer og sådan noget. Så kan jeg huske, at hele sagde, at det var meget værd på Det Kongelige Teater. det var en erfaren dame, han blev gift med, og hun var vel også på det tidspunkt midt i 30'erne. Sådan noget. Hvordan var Viggo Kampmann og Jens Otto Kraus forhold til hinanden? De havde et godt forhold. De var enige om europapolitikken, og Kampmann var givet en mand, der gav plads. Altså, hvis Krag opererede ind på de rammer, som var partiet, så var det i orden. Og Krag var meget tilfreds. Så som jeg sagde, forklarede Krag med det, at det var ikke hans ønske at blive statsminister. Han var meget glad for posten som udenrigsminister, og gjorde det kun, fordi han ikke rigtig vidste, hvem der ville blive det. Og det var i altså bedre selv at blive det, end at risikere en, som for eksempel Hans Rasmussen, som han ville have haft uendelig mange problemer med, blive det. Ikke? Han var formand på Dansk Metal, og var den stærke mand i fagbevægelsen på det tidspunkt. Den stærke smed, blev han kaldt. Ja. Mens H.C., han var jo fremragende til at snakke til sådan en gruppe arbejdere, så kunne Krag ikke det, og det kunne Kampmann heller ikke. Altså, det var ikke sådan talere, der kunne stå op på en ølkasse og holde tale på en fabrik og sådan noget. Med succes. Altså, det var ikke deres stærke side.